til os alle sammen. Byg lige Nas, kan du ikke lige... Jeg føler mig ikke helt tryg. Jamen, så fuck you. Jeg tager lige på spawns der. jeg har minis. Åh, oh, det var dumt, Asia. Du kunne have været på, 100. Ah, okay. Fuck it. I'm sorry, man. Det var en lille smule dumt. Ej, det var... Til gengæld har jeg ikke rigtig så mange skud tilbage. Oh shit, det skal jeg da ikke bruge det, jeg har! Shit. Lige, mand. Det var et lortvåben. Det er faktisk ikke så slemt. Se, det har jeg. Fuck, jeg bliver... kan du stadig holde med, Pax? Fordi, ja. Åh, oh, der var en handcannon. Den vil jeg faktisk hellere have end sniperen. Er der nogen af jer, der har nogle assault til gode? Alligevel cool, bullets. Vi løber derovre. Yes. Assault bare, ja. Bare lige 20 eller sådan noget. Ah, nice! Så snakker vi. Åh, oh, fuck, mand. Hvad var det? Nej, jeg vil hellere have den der trekant rundt om mig. Og så en masse tilfældige trekanter, du ved. Jeg synes, at folk, de skal gætte. Og hvordan? Hvordan der? Jeg skal lige ud og tage min pøllehorn ud af ovnen. Be right back. Hvorfor kan jeg ikke lave nogle trekanter? Slipper vi bare så, eller hvad er det? Ish. Nice. Hvorfor smider du det? Okay. Vi skal jo lige køle lidt af. Er I løbet videre? Er det sikkert for mig at komme ud? Er det sikkert for ja, mig okay, at komme ud? Ja. No action. Oh, der er nogen ved sydøst først. I, hvad hedder det, 120? Han kan komme op til os. Jeg tror, han løber op mod os. Jeg synes, han hopper over på den anden side. Nej, han er bag. Han er bag, hvad hedder det, de der træer. Sydøst, 150. Der er to. Nu er en til, der hopper ned. Bare så på banen. Jamen, det vil sige, der er to. Jeg ved ikke, hvad fuck der er derovre. Jeg kan ikke se det herfra. Og gas station. Okay, der er en. Jeg løber ind i huset her foran jer. Men bare så I ved, der var nu en til. Nu ved I hvert fald også, via... vi er inde i cirklen. Er de inde i huset nu? Jeg finder af dem. Det er brick, Red Brick House. Jeg ser det. Og der er også til vest. Vest. Der er nogen, der kæmper vest for os. Jeg ser dem. Jamen, de kommer ud af mig. Åh, jeg nakker mig. Ej, klap. Lige sige, du skyder på dem vest. De kommer mange vest. Åh, der kommer også nogle sydvest. Lige skudt fra. Jeg bliver næste en lige foran dig. For enden af bakken. Jeg pulsebomber hen til dem. De er tre dernede. De er fire dernede. Er I klar til at være epic? Er I klar til at være epic? Kom med det. Det er nu eller aldrig, jeg ved ikke. Det er bare se her. Der er en lige ved siden af mig. Ja, jeg skal lige betale, at jeg gør det på dig. Åh, okay. Så jeg lige var epic, jeg var, at jeg knockede mig selv ud. Nå,
Det var bare dårligt. Ved du hvad, jeg saver. I'm saving that. Det saver jeg.